I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver noget vand. Til at starte med går du ind på Browse, søger på Tools og vælger Floodway og laver der, hvor du skal have din vand. Her. Så trykker du alt og vælger, hvor højt det skal være. Jeg vil ikke have det til at være så højt. Jeg vil gerne have det altså sådan her cirka. Så trykker du enter. Nu har du fået en gul plade. Nu er det, du går ind på den røde, blå, grønne kasse. Gå ind på Browse, søg på vand eller water og vælger den, du gerne vil have. Jeg vil gerne den her. Så trykker du højre klik her. Ej, det er faktisk ikke den, jeg vil have. Jeg vil gerne have den her. Sådan her, så kan man... Det er lidt pænere. Og det skal du... Så skal du trykke højre klik oven på kassen. Oven på den gule. Og gør det på siderne. Så. Nu har du noget vand.